Så en dejlig dag, mand. Hvad? Okay, jeg bliver nødt til at gå tilbage. Wow. Ja, jeg kan høre noget, der løber. Jeg må gå væk herfra. Hvad er det her for et sted? Fuck. Okay. Shit, jeg kommer op. Okay. Okay. Det er ikke sjovt mere. Kom frit frem. Nej, du kommer ikke til at løbe efter mig. Ikke løbe efter mig. Bliv der. Nej! Shit!